Vito Mistrati og Rasmus Mina. Først og fremmest velkommen til Hobro. I har lige fået overstået den første træning her i klubben. Hvad er det for et indtryk, I har fået? Et godt indtryk. Der var fuld fart på træningen. Højt tempo. Det var godt at komme i gang, synes jeg. Jeg er meget enig. Godt at få set eller få sat nogle ansigter på folk. Nu har vi mødt dem et par gange som modstander. Så det var rart lige at få hils på drengene og ja, komme ud på græsset, hvor man føler sig bedst tilpas. Hvad er det for et indtryk, I har fået af holdkammerater? Der er god spas i omklædningsrummet. Og så virker de rigtig søde, men nu har jeg kun kendt dem i en time eller sådan noget, så det kan nå at ændre sig. Men de virker sjove, søde. En igen. Da jeg kørte ind i Hobro, så er jeg sikker på, at jeg ramte Mads Justesens traktor. Det er nogle gode drenge. Som sagt, så har man mødt den på banen en gang imellem, så man kender da også hinanden lidt derfra. Hvor mange af spillerne her kender I i forvejen? Jeg kender Vito. Og ikke rigtig flere. Justesen? Ja, Justesen har jeg for mange dueller med. Martin Mikkelsen lidt. For en fælles kammerat, men ellers ikke rigtig nogen. Nej, altså jeg kender dem, der har spillet kampene, stort set. Eller kan ansigte på dem, men jeg kender dem ikke personligt, kun Jesper Bøge, som jeg har spillet med i Midtjylland for en del år tilbage efterhånden. Der har været lidt diskussioner omkring, nogen ikke helt kan forstå det skifte, I to har lavet fra Helsingør til Hobro, og dermed fra den ene oprykker til den anden. Kan I prøve at sætte lidt ord på, hvorfor I har gjort det? Ja, som jeg sagde til journalisten før, hvis folk kom ud og kiggede i Helsingør, og efterfølgende tog hen til Hobro og kiggede, så er det ikke et særligt svært valg. Der er en verden til forskel på de to klubber, selvom vi begge to spiller i Superligaen. Og så er det er jo fuldtidsprofessionalisme herude, og det kan man ikke sige, det er i Helsingør, selvom det er stadig en god klub. Så der er stor forskel. Noget at tilføje? Ja, altså personligt så er jeg også en alder, hvor jeg skal prøve Superliga og fuldtid sætte op. Det tror jeg gavner min karriere rigtig meget. Og jeg tror, jeg får mere ud af min karriere ved at komme op til sådan et setup. Plus at den kultur heroppe, som jeg sådan fornemmer, efter jeg har haft samtaler med Jens og jeg har været inde i omklædningsrummet. Det tiltaler mig rigtig meget i forhold til den person, jeg også er. Så det skulle også passe. Men altså, der har været mange følelser på grund af den tur, vi har haft med Helsingør, som har været helt vildt. Vi havde nærmest ikke fordøjet det, før vi skulle til at tage nye valg. Men ja, nu glæder vi os bare til det her. Der er ikke så meget der. Der er mange følelser i fodbold, og sådan er det. Kan I prøve at sige lidt om, hvilke ambitioner I har for den kommende sæson her? Jeg skal spille. Det er mit mål. Så mange kampe som muligt. Og så skal vi redde os. Det vil være helt vanvittigt, hvis vi kunne komme i top 6. Det må vi se på, om det lykkes. Men vi skal i hvert fald redde os, og det tror jeg sagtens, vi kan. Ja, meget enig igen. Jeg skal i hvert fald nyde det her. Jeg har ikke spillet Superliga før, og glæder mig til at bidrage så meget jeg kan til holdet, og så vi kan få et fedt år i Superliga. Og personligt vil jeg prøve kræfter med alle de her ting. Jeg glæder mig til at komme i gang og spille på store stadion med mange mennesker, og også herude på DS Arena. Møde menneskerne omkring klubben og mærke den her summe af fodboldby, som jeg fornemmer lidt. Så ja. Spille en masse fodbold. Ja, til sidst, Mina, jeg synes, jeg læste lidt om, at der var noget med et bryllup, der faldt sammen med første spillerunde her. Er der kommet lidt afklaring på det? Altså, vi holder det. Det passer jo perfekt med, hvis vi skulle spille første division igen. Så, men ja, jeg har snakket lidt med Thomas om det, men jeg skal nok nå det hele. Tak skal I have.